I foråret 2009 udskrev energiselskabet Sydenergi en konkurrence på en kampagne, der skulle styrke selskabets image. Sammen med Sydenergi skabte vi en regional event og kampagne, som havde fokus på at involvere brugerne og synliggøre Sydenergi som en del af din dag. Målet var at koble Sydenergi sammen med livsglæde, begejstring og fællesskab. Ideen var at skabe Danmarks største kor. Via annoncer, online-bannere og radiospot blev alle i regionen inviteret til auditions. Belønningen var at blive en del af Danmarks største kor, samt muligheden for at medvirke i en reklamefilm. Desuden skulle deltagerne øve og synge sammen under ledelse af Cindy Laursen. Under de afsluttende optagelser i Esbjerg by var der liv og glade dage, og på Esbjerg Stadion afsluttede over 500 mennesker optagelsen af reklamefilmen. Eventen blev dækket af samtlige medier i regionen, både med redaktionel omtale og med interviews med Cindy Laursen og direktør Niels Duedal, Sydenergi. TV2 Syd bragte desuden et cirka 4 minutters langt indslag i den bedste sendetid. Og er interessen lige så stor i Åben Rå, Massimo? Og med et cirka 2 minutters indslag på DR Update oveni, opnåede Sydenergi samlet at få en return of investment alene på PR-indsatsen på 500.000 kroner. Reklamefilm blev vist første gang til stort kick-off arrangement med over 500 fremmødte deltagere og medarbejdere. Samme dag havde filmen premiere på TV2 Syd. Kampagnen levede desuden på nettet, hvor alle klip fra audition og optagelser var tilgængelige. Her kunne alle klikke ind og rate og kommentere deltagerne i bedste YouTube-stil. Senest kunne alle filminteresserede deltage i konkurrencen om at skabe en film ved hjælp af råmaterialet fra optagelserne. I løbet af efteråret nåede besøgstallene på sitet op på ca. 18.000 besøgende. Deltagerne kunne samtidig tilmelde sig Facebook-gruppen, hvor der var livlig debat og hvor man delte sine oplevelser med hinanden. For at understøtte tv-reklamen kørte der samtidig online-bannere på Jyske Vestkysten og TV2, hvor over 150.000 mennesker så filmen i banneret. Samtidig kørte der annoncer på Facebook, målrettet alle i regionen, som blev vist over 6 millioner gange. Just call my name. I'll be there for you, baby, somehow. Baby, there ain't no mountain high enough. Ain't no valley low enough. Ain't no river wide enough to keep me from getting to you. Oh, winter's rain can't stop me, baby. You are my soul. Sydenergi. En del af din dag. Jeg synes, den her glæde, vi forsøgte at tilstræbe, da vi lavede projektet her. Hvis man har været i et auditionlokale og overvejet det her, så ved man, at det blev til virkelighed.